og velkommen til den her video. I dag har vi valgt, at vi skal sidde udenfor. Yay, solen skinner, og vi er glade i dag. La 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 la. Ja, og vi skal lave en dare. Det har vi ikke engang sagt. Men ja, lad os bare komme i gang. Første dare er, at vi skal spise en skefuld mel, og så sige, jeg plukker frugt med en frugtplukker. Ja. Så det gør vi bare lige, og vi stiller os lige sådan derovre, ikke? 3, 2, 1. Jeg plukker frugt med en frugtplukker. Jeg plukker frugt med en frugt. Ej, der kommer vel ned i vandet. Nu drikker jeg ikke. Vi er tilbage, og det næste, det skal være, at man, den der hurtigt skal slå en koldbøtte på græsset. Det er en koldbøtte. Ja, du sagde en koldbøtte. Det er en værmølle. En værm. Jeg kan ikke lave værmøller. Ja, lad os bare komme i gang. Så er vi rykket ud, og det bliver simpelthen, hvem der bedst kan lave en i stedet. Så det bliver Nete, der starter. Let's go! Okay, Nete. Det var en god ansats af Nete. Okay. Så gør jeg det, Nete. Nu har jeg tænkt mig at lave en værmølle. Kom nu fra jer, skynd dig. Okay, I skriver lige nede i kommentaren, hvem I synes, der vandt. Så er vi simpelthen tilbage igen. Og det næste, det bliver simpelthen, at vi skal synge med vand i munden, og den første, der taber noget vand, har tabt. Lad os bare komme i gang. Så regel nummer 1 er, at man skal mindst derned til. Altså drik ned til det, ikke? Og Okay. så tag det i munden, ikke? Så holder jeg lige der. Okay. 3, 2, 1. Ej, den tager vi altså lige op. Det var lige for meget vand, så jeg prøver lige det. Glemt at slutte. Nej, Freja, lad os lige tage den om igen. Vi er, ja. Lad os bare tage det i munden. Og skal vi tage det hele i munden? Ej, vi må tage så meget, så vi kan overskue det. Okay, godt. 3, 2, 1. Ej, må lige, den tager vi altså lige om. Så lad os bare komme i gang. En lærkerelle, jeg bliver ikke mere. Kan finde på en hele, ikke om ingen her. Og røven rækker unge har grun. Kiki har grun er så lun. Hun snyder. Må jeg prøve at hælde det i hovedet? Hun snyder. Tak fordi I kiggede med i den her video. Husk at abonnere og kommentere. Rate og subscribe. Og så ses vi bare igen en anden gang. Moin. Nej, Freja, du må ikke stjæle alles andres. Jeg har faktisk bare stjålet en anden. Tak fordi I kiggede med. Vi ses. Ja. Maggie, husk at skrive kommentaren. Maggie.